Vil du føre have mærker? Hvor mange mærker får man for 22.000 kroners indkøb? 422 mærker. Altså, hvis du var mig, så ville du vælge det samme, for ellers var du ikke mig. Det kan man sige. Det vil give Men hvis du nu var dig, hvad vil du så have valgt? Ja, så vil jeg jo starte med at stå op om morgenen, og så være super glad for, at jeg ikke er dig. Usekset navn for noget. Pladsdannelse. Pladsdannelse hedder det. Det er det jo ikke. Det er jo mega motherfucker byggeri af det. Det er der ikke skid med pladsdannelse at gøre. Meget kommunalt ord der, Billund. Instinktivt Olafur Eliassons store lyskogler, som hænger herinde på Operaen, hvor jeg har været på arbejde hele dagen, og dermed blevet udsat for at høre rundvisning efter rundvisning efter rundvisning, og det er fandme med en sjov historie, en fed historie, der i det hele taget knytter sig til utrolig mange lag af Operaen og byggeriet af Operaen. Men den jeg særligt lagde mærke til, det var den omkring placeringen af Operaen, som altså er, at hr. Møller, som rundviserne kalder ham, at han ønskede sig en linje, som lå sådan, man kunne sige, kirken, kongehuset og kunsten lå i et stræk på samme linje, og selvfølgelig med den vægtning startende med kirken, og det er jo en ret syret, ret vild historie om at ville og stædighed, og selvfølgelig også kunne, og måske lidt penge. bilkald, som der er flere steder i Danmark, tilstand og
Det har sgu været en små hektisk dag. Særligt når man tænker på, at det er en søndag. Dagen startede i Aarhus, så kørte jeg min datter til Falsled nede ved Forborg, og så er jeg nu i Spotsbjerg og skal med færgen til Tårs, og så skal jeg køre til Vordingborg, hvor jeg skal sove, fordi jeg skal til et møde tidligt i morgen i Vordingborg. Lige nu er vi, det ved jeg ikke, 20 mennesker på færgen eller sådan et eller andet. Det er 22.15, det er dagens sidste afgang. Der er sådan et eller andet særligt, når man så kommer ind på færgen. Cafeteriet er jo åbent. Jeg skal ind og have en kop kaffe og sidde og hænge lidt. Og så det er ligesom at komme hjem på en eller anden måde. Så har man hjem i 3 kvarter i det her tilfælde. Jeg glæder mig til fredag, når jeg er hjemme igen, kan jeg mærke. Ikke fordi jeg ikke kan lide det. Jeg elsker det og elsker mit arbejde. Jeg har nogle super fede opgaver i øjeblikket, og jeg er glad for at have så meget at lave, som jeg har. Som selvstændig, så er det sgu aldrig til at vide, hvordan sæsonerne falder, og hvordan arbejdslivet foregår, men det er jo fedest, der er travlt. Men jeg kan mærke, at det er også fedt at komme hjem. Efterhånden med alderen, så betyder det mere det der med at bare komme lidt hjem. Og også have et hjem. Jeg kan mærke det her flyt her til Aarhus. Det er jo første gang i måske 3-24 år, at jeg selv bestemmer, hvor jeg skal bo. Altså hvor det ikke er et arbejde, der bestemmer, hvor jeg skal bo, eller en kæreste, der bestemmer, hvor jeg skal bo, eller... Jeg har helt selv valgt, at jeg skal bo i Aarhus. Jeg har helt selv valgt, at jeg skulle flytte til Aarhus. Og det kan jeg mærke, det giver en ro og en hjemhørighed, som jeg ikke har haft i mange år. Som jeg nok i virkeligheden ikke har haft, siden jeg rejste fra Østerbro i 98. Nej, 96 sgu. Østerbro i København i 96, ja. Og det er en sjov følelse at blive genforenet med. Slet ikke så dumt.